Mange tak for ordet. Der er så meget, vi skal gøre rundt om i hele EU for at nå vores klimamål. Her i salen, der taler vi tit om de helt store ambitioner og de helt store linjer, men vejen derhen er også fuld af mange mindre og lavpraktiske skridt, som at få grøn varme i radiatorerne i en skole i Polen eller få isoleret en sportshal i Nordjylland. Det er de lavt hængende frugter, dem vi burde have plukket for længst, for vi har jo kendt løsningerne længe. Det er bare ikke alle steder, man har haft budget til det. Men i dag, der hjælper vi kommuner og regioner i hele EU med at sætte gang i de konkrete grønne projekter, som skal hjælpe os til et klimaneutralt samfund. De projekter, som er blevet udskudt, fordi at budgettet er for stramt, og så er det endt med, at klimaet måtte vente til næste år. Det kan det bare ikke. Så i dag, der gør vi Europa grønnere. Vi godkender en aftale, som skal være finansielt løftestang for alle de projekter i kommuner og regioner, som vi ved vil nedsætte deres CO2-forbrug og også skabe nye arbejdspladser. Jeg håber meget, at flere egne vil komme i gang med at planlægge deres bidrag til den grønne omstilling nu, for vi har virkelig brug for, at alle kommer med. Tak for ordet.